Halløj derude. Kender du det her med, at du ligger i sengen og forsøger at falde i søvn? Og jo mere du prøver, desto sværere bliver det. Og en ting er, at det er irriterende at være smadret dagen efter, fordi man simpelthen ikke har fået sovet nok. Men søvnløshed kan altså også være decideret skadeligt for dit helbred og kan øge risikoen for en lang række sygdomme, f.eks. type 2 diabetes, overvægt osv. Men der findes heldigvis nogle ting, du selv kan gøre for at falde hurtigere i søvn, og i dag der tager vi altså et kig på 7 tricks, som du kan bruge, når du ligger der og har svært ved at finde ro. Men inden vi gør, så vil jeg skynde mig at sige, at hvis du synes om, hvad vi laver her på kanalen, men ikke følger os endnu, så giv dig lige den der røde abonner-knap og den lille klokke ved siden af et klik. Når du følger kanalen her, så går du nemlig ikke glip af nye videoer, når vi lægger dem op på kanalen. Og hvis du allerede følger os, så kan du overveje at blive medlem af vores medlemsklub ved at klikke på den der blive medlem-knap eller join-knap, som sidder nede ved siden af abonner-knappen. På den måde støtter du nemlig kanalen direkte, og der er faktisk allerede en del af jer derude, der har valgt at blive medlem af vores medlemsklub, så det er super fedt. Det er jeg rigtig taknemmelig for. Men nok om det. Nu skal vi altså tale om de her 7 tricks, du kan bruge for at falde hurtigere i søvn. Trick nummer 1. Du skal tvinge dig selv til at være vågen. Ja, jeg ved det godt, det lyder underligt, men den skulle ikke desto mindre være god nok. Omvendt psykologi kan nemlig have en gavnlig effekt i forhold til din træthedsfølelse. Det viser en mindre undersøgelse fra University of Glasgow i Skotland, hvor forsøgsdeltagerne de blev delt op i to hold. Det ene hold blev bedt om at simpelthen holde sig vågne. Det andet hold blev bedt om at forsøge at falde i søvn. Og forskerne opdagede altså, at det hold, der blev bedt om decideret at forsøge at holde sig vågne, at de faldt faktisk hurtigere i søvn end holdet, der blev bedt om at falde i søvn. Og de oplevede også mindre angst i forhold til den opgave, de havde fået. Trick nummer 2 er ret enkelt. Du skal simpelthen sørge for at holde dit soveværelse relativt køligt. Når du falder i søvn, så falder din kropstemperatur en lille smule. Og det kan ifølge Harvard Medical School være med til at sparke gang i søvnhormonerne. Faktisk mener forskere, at den optimale søvntemperatur den ligger et sted mellem 15 og 19 grader. Så ja, det kan du jo selv passende eksperimentere lidt med. Trick nummer 3 er også relativt enkelt. Du skal beholde dine sokker på. Jeg ved ikke med dig, men jeg synes, det kan være virkelig rart at smide strømperne efter en lang dag, og jeg sover bestemt ikke med mine strømper på. Men ikke desto mindre, så skulle det altså gøre det lettere at falde i søvn, netop at beholde strømperne på, eller i hvert fald tage dem på igen, når du skal sove. En schweizisk undersøgelse, der er offentliggjort i det anerkendte tidsskrift Nature, viser nemlig, at varme fødder og også varme hænder kan gøre det lettere at falde hurtigere i søvn. I undersøgelsen her, der fik deltagerne placeret en varm vandflaske i fodenden af deres seng, hvilket udvidede blodkarrene på hudens overflade og satte gang i det her temperaturfald i kroppen, som aktiverede søvnhormonet melatonin. Trick nummer 4. Brug 4-7-8-metoden. Den Harvard-uddannede bestsellerforfatter Dr. Andrew Weil han har udviklet en særlig søvnmetode kaldet 4-7-8-metoden, som skulle være i stand til at sende dig i drømmeland nærmest sådan her. I hvert fald næsten. Det er en særlig vejrtrækningsøvelse, som efter sigende forklarer kroppen, at det nu er ved at være sovetid, og som altså kan få dig til at falde i søvn på under et minut. Inden du starter øvelsen, så skal du placere tungespidsen lige der, hvor tandkødet rammer dine fortænder. Og her skal tungen altså forblive gennem hele øvelsen. Metoden går så ud på, at du trækker vejret ind gennem næsen i 4 sekunder. Så holder du vejret i 7 sekunder, og så puster du luften ud igen i 8 sekunder. Den her proces gentager du så 4 gange, og så skulle du altså være direkte på vej i drømmeland. Trick nummer 5. Du skal fylde dit soveværelse med lavendel. Ja, lavendel kan skabe en ganske god duft i hjemmet. Altså hvis man godt kan lide lavendel. Men ikke nok med det. Det kan altså også gøre noget godt for din søvn. En undersøgelse fra 2005, udført af forskere fra Wesleyan University i USA, viste, at personer, der duftede til lavendelolie 3 gange af 2 minutter med 10 minutters mellemrum,
ja, de forbedrede altså deres dybe søvn og følte sig mere energiske næste morgen. 6. og næstsidste tip. Tænk på dit favoritsted. Ja, i stedet for det her ældgamle råd om at tælle får, ja, så kan det altså give god mening og kan være en god idé at forestille dig et sted, der får dig til at føle dig glad og rolig. Det kan nemlig hjælpe dig til at glemme de bekymringer og tanker, der bremser din søvnproces. I en undersøgelse fra Oxford University, der faldt søvnbesværede forsøgsdeltagere 20 minutter tidligere i søvn, når de blev bedt om at forestille sig rolige og afslappende omgivelser, som for eksempel en strand eller et vandfald. Så er vi nået til 7. og sidste trick på listen her, og det går på, at du skal lytte til musik inden sengetid. Og man forbinder jo ofte bedre og hurtigere søvn med stilhed. Men det er altså ikke nødvendigvis stilhed, der fungerer bedst. Undersøgelser har nemlig vist, at klassisk musik og anden musik med en langsommere rytme på mellem 60 og 80 slag i minuttet, simpelthen kan lulle dig hurtigere i søvn. I en undersøgelse fra 2008, der oplevede studerende i alderen 19-28 år, der lyttede til klassisk musik 45 minutter inden sengetid, en markant forbedring i deres søvnkvalitet. Desuden så viste klassisk musik sig også at mindske depressionssymptomer. Så ja, det er jo en meget fed sidegevinst. Ja, det var altså 7 tricks til at falde hurtigere i søvn og få bedre søvn generelt. Hvordan med dig derude? Kendte du til nogle af de her tricks i forvejen, og bruger du i så fald nogle af dem? Du må endelig smide en kommentar i kommentarfeltet og dele dine erfaringer, hvis du har erfaringer med nogle af de her tricks på forhånd. Det vil jeg være rigtig spændt på at læse om. Derudover håber jeg selvfølgelig, at du kan bruge de her tricks til noget, og at du synes om dagens video. Hvis du gjorde, så må du endelig køle et like efter os. Det vil jeg blive super glad for. Følg kanalen her, hvis du ikke allerede gør det. Og overvej, hvis du allerede følger kanalen, at blive medlem af vores medlemsklub. Og som altid, så vil jeg selvfølgelig bare sige tusind mange tak, fordi du så med. Vi ses!